Og tillykke med dit nye job. Hvorfor vil du hellere være administrerende direktør i Landbrug & Fødevarer end justitsminister? Jeg er kommet frem til, at jeg ikke kan have begge stillinger på samme tid, og så har jeg jo måttet vælge. Jeg har været utrolig glad for at være en del af Helles regering, og jeg synes, at regeringen har leveret nogle fremragende resultater, som jeg er helt sikker på, at danskerne vil kvittere for. Men når jeg nu er blevet bedt om at tage den her post som administrerende direktør for Landbrug & Fødevarer, så har jeg måttet kæmpe med nogle af de spørgsmål, om jeg synes, at det var det, jeg kunne gøre. Og jeg er altså nået frem til, at jeg synes, at posten er så spændende og så vigtig for at få skabt arbejdspladser i Danmark, for at få givet landbruget den anerkendelse, som de har brug for, at jeg har valgt at sige, at det tror jeg, jeg bliver nødt til at sige ja til. Og så skal man jo også passe på med at overvurdere egne evner. Der vil altid komme en ny, der udfylder ens sko, og sådan vil det også være for mig her i Justitsministeriet. Det kan være, at den næste, der kommer, er endnu dygtigere og træffer endnu bedre beslutninger. Men Karen Hækkerup, er det et vigtigere job, et mere interessant job, som administrerende direktør i Landbrug & Fødevarer, end det, du har nu som landets justitsminister? Det er to enormt store og vigtige job, og jeg har jo i den grad følt mig privilegeret, at jeg faktisk har kunnet stå og vælge, hvilken en af de stillinger, som jeg gerne vil have. Jeg har været minister og været utrolig glad for den tillid, som jeg er blevet mødt med af Helle, og jeg har blevet bedt om at kunne være med på hendes hold. Men nu er jeg så blevet bedt om at gøre noget andet, som jeg også synes er vigtigt. Jeg har egentlig altid haft det sådan, at man ikke skal være politiker fra man er helt ung, til man en eller anden gang holder op med at være på arbejdsmarkedet. Jeg har altid vidst, at jeg gerne ville noget andet. Men det er klart, at da jeg gik ind i regeringen, og der troede jeg sådan set, og ville bestemt, at det skulle være for at blive til den første valgperiode var slut. Nu har jeg så fået en chance, som jeg ved, hvis jeg siger nej til den nu, så er den der ikke igen på den anden side, hvor jeg måske vil være parat til at lave noget andet. Og derfor har jeg truffet den beslutning, at jeg bliver nødt til at sige ja. Ja, men det kan vel også opfattes lidt som, du render af pladsen. Altså valgperioden er jo ikke slut, og det er vel også din regering, du dermed forlader og siger, at jeg vil hellere noget andet. Det er rigtigt, at det sker utrolig sjældent, at en minister går. Det er ikke sket, tror jeg, siden 1989, da den daværende finansminister Palle Simonsen også trak sig tilbage for at få en post som administrerende direktør. Den nye stilling, jeg er blevet tilbudt, er også en stilling, som er vigtig for samfundet. Det er også en stilling, som betyder rigtig meget for, hvordan samfundet fungerer, at der er arbejdspladser, at virksomhederne har de rigtige rammevilkår, at landbruget kan fungere. Det er mange, mange mennesker, der er afhængige af, at den sektor er godt kørende. Det er også en vigtig post, og den glæder jeg mig til at kaste mig over, og til at kunne få genstartet det samarbejde, som jeg jo har haft med Landbrug & Fødevarer i den tid, jeg sad som fødevareminister, hvor jeg fik en rigtig god kontakt til dem, og det er jo endda så god, at jeg er meget, meget stolt over, at de har taget fat i mig for nu at spørge, om jeg vil være deres nye administrerende direktør. Jo, men Karen Hækkerup, kan du forstå, hvis der er nogen, der tænker, at hun tror da vist ikke rigtigt på det projekt med regeringen, og at den kan fortsætte efter et valg, når hun skynder sig at tage imod et tilbud om et andet job, der også der kan vare lidt længere end bare frem til valget? Jeg synes, at regeringen er rigtig, rigtig god. Jeg synes, at Helle er en fantastisk statsminister, og jeg er sikker på, at det nye hold, som Helle vil få sat, vil være lige så stærkt som det hold, som jeg har været en del af. Jeg har stået i et dilemma, hvor jeg har skulle tænke, kan jeg gøre det her over for min kreds? Jeg har været utrolig glad for min kreds. Kan de nå at finde en ny? Men jeg har også skulle tænke på mig selv og tænke på, vil det ikke være forkert at sige nej, hvis jeg nu inderligt går rundt og ønsker mig lige præcis det her job? Jeg synes, at det vil være så spændende at kaste mig over de arbejdsopgaver, som venter foran mig nu. Jeg har været glad for de 17 år, jeg har været i politik, men jeg har været her i 17 år, og jeg har hele tiden vidst, at på et tidspunkt, så skulle min fremtid også indeholde noget andet. Det andet kom så lidt før, end jeg havde planlagt, og lidt før, end jeg havde forberedt. Det har jeg selvfølgelig måtte tænke over, men jeg er altså kommet frem til, at det bliver jeg nødt til at springe på, fordi det handler om resten af min fremtid, og den glæder jeg mig til at have, også uden for politik. Så du har gået og drømt om en erhvervskarriere, kan vi forstå, i et stykke tid, og nu er tilbuddet der så. Og du siger så også, at du har været glad for at være i politik, men det lyder også lidt som om, at du efterhånden er blevet træt af spillet derinde, eller hvad? Jeg vil ikke sige, at jeg er blevet træt af det, men der sker jo nogle ting, når man har været med i så mange år. Og jeg har set folk, som har været med i politik i mange år, hvor jeg har tænkt, at man nogle gange også vil have godt af at komme ud af den osteklokke, som det politiske spil jo på mange måder er. Og derfor har jeg egentlig altid haft den ambition, at jeg skulle være i politik i nogen tid. Jeg ville gerne være i regeringen i en periode, men når det så var overstået, så ville jeg faktisk søge noget andet. Det har hele tiden været den forudsætning, jeg er gået ind i det med, at min mulighed så er kommet lidt før, jeg havde planlagt.
Det har jeg så måttet tænke over, men der er jeg altså kommet frem til, at jeg skal sige ja. Fordi det er det, jeg rigtig, rigtig gerne vil, tage hul på et nyt kapitel i mit liv, hvor jeg lukker bogen efter at have været folkevalgt i 17 år, og tage hul på noget andet, som forhåbentlig også kan være noget, hvor jeg kan være til gavn for samfundet. Men erkender du, at det er dårlig timing for den samlede regering og for den valgkamp, der jo mere eller mindre er gået i gang? Der er stadigvæk lang tid til valget kommer. Det er jeg ganske overbevist om, at der er. Jeg vil utrolig gerne have fortsat frem til valget og have kæmpet. Jeg håber, at regeringen bliver genvalgt. Jeg synes, at den fortjener anerkendelse for de resultater, vi har nået. Men jeg kan ikke have to stillinger på én gang, og derfor har jeg blevet nødt til at måtte vælge. Og jeg er sikker på, at den socialdemokratiske minister, som vil følge efter mig her i Justitsministeriet, vil være en, som vil løfte opgaven og som vil kunne sende klare signaler til befolkningen om, at der er styr på det. Jeg har sammen med Helle og regeringen nu leveret svar på, hvordan vi synes, at asyludfordringen skal håndteres. De dagsordner er sådan set lagt fast. Og der synes jeg jo meget, at fra andre partier hører man løsninger, som slet ikke er gangbare. Der synes jeg også, at vi skal anerkendes for, at vi rent faktisk peger på ting, som kan være reelle løsninger. Det er jeg sikker på, at vælgerne også vil se, når valgdagen kommer. Du forlader jo så også politik med det her skifte, men hvor definitivt er det, tror du? Det er definitivt. Jeg skal lave noget andet nu, og det skal jeg kaste mig ind i 100%. Efter at have været folkevalgt, siden jeg faktisk var en stor pige, 23 år, så skal jeg nu noget andet. Og det bliver jeg nødt til at kaste mig ind i 100% og have en fremtid der, som ikke indeholder politik eller drømme om at vende tilbage. Nu skal jeg noget andet. Det er jeg meget, meget afklaret med. Det er en dør, jeg lukker bag mig, og jeg tager hul på noget nyt. Men noget nyt, som jeg også synes er vigtigt, og hvor jeg stadigvæk håber, at nogle af de ting, jeg brænder for, som er at gøre en forskel, stadigvæk kan komme i spil. Nu bare at gøre en forskel på nogle dagsordner, som er lidt anderledes end dem, jeg sidder med her. Nogle dagsordner, der handler om at hjælpe det danske landbrug og sørge for, at fødevareklyngen får de bedste muligheder for at kunne producere, så vi kan skabe arbejdspladser i Danmark. Det betyder nemlig også vækst, og det betyder tryghed for almindelige familier. Det synes jeg i min verden er rigtig godt. Når du så selv tager den her beslutning med at forlade politik, og forlade politik endda på det allerhøjeste plan, man kan være i her i landet, nemlig fra en regeringspost. Når du så går ud af døren, hvad vil du så gerne have, man skal huske Karen Hækkerup, politikeren, for? Jeg vil gerne have, at man siger, at jeg var en, der kæmpede for det, jeg troede på. At jeg var en, der favnede bredt. At jeg aldrig nogensinde fik forhandlinger til ikke at lykkes. Jeg har lavet forlig, både i Socialministeriet, haft samarbejder på fødevareområdet her i Justitsministeriet, hvor jeg altid har fået folk til at kunne finde sammen. Det er en af de ting, som jeg har været god til, og som jeg også håber at kunne få gavn af, når jeg nu vender over mod landbrug og fødevare. Og der skal prøve at få forskellige partier til også at forstå, hvad det er for nogle interesser og hensyn, der er vigtige for, at landbruget og fødevareklyngen kan få de bedste vilkår. Jeg har været god til på den måde at række ind over midten, og det er vel også det, jeg kan nu, når Landbrug og Fødevare kigger på mig og ser en socialdemokrat og tænker, at det skal være mig, der skal være deres nye talsmand og administrerende direktør. Så tænker jeg, at jeg med det, jeg står for, også signalerer, at jeg kan noget andet. Og at regeringen i øvrigt også bliver kvitteret for, at den politik, vi fører, er en, som man også kan bruge i erhvervslivet.